Formålet med det her forsøg, det er at producere nye insulintyper i gensplejsede gærceller, og så derefter teste effekten på laboratoriemus. Vi kan se, at to modificerede insulingener er blevet udviklet og kan bruges forhåbentlig til behandling af diabetes. Forsøget foregår over 4 trin. Der er først en elektronisk trin, som foregår på en computer, hvor det er formålet at designe og bestille et gen over internettet. Derefter så skal vi over på arbejdsbordet, hvor det syntetiserede DNA skal gensplices, altså transformeres, som man også kalder det, for at kunne producere det her insulinprotein. Det foregår blandt andet ved elektrochok og selektion, som vi også vil gennemgå senere. Derefter så skal det fermenteres over i fermentatoren, altså gæres, ved de helt rigtige vækstforhold, altså pH og temperatur. Derefter skal det oprenses, også en vigtig proces. Slutligt så skal det forsøges og testes på laboratoriemus. Vi har både en mus med diabetes og en kontrolmus, som ikke fejler noget. Men jeg starter altså på computeren. Her kan vi se de forskellige elementer, man kan bruge. Det er sådan, at for at det kan foregå, så skal der også senere foregå proteinsyntesen. Med proteinsyntesen er det en nødvendighed, at der er en promotor. Vi tager en vilkårlig promotor. Promotoren bruges til at signalere til enzymet RNA-polymerase, at der skal foregå den her proteinsyntese, så den er altafgørende. Derefter så tager vi et ribosomsbindingssted, RBS, som først sådan rigtig får sin funktion i translationen, hvor den giver et ribosom adgang til messenger-RNA'et. Så skal vi have startkoderen, der viser, hvorhenne det ønskede gen skal startes med aflæses. Så vælger vi en vilkårlig insulintype. Vi tager den her. Derefter så skal vi have et stopkodon og en terminator, som viser til RNA-polymerasen, at transkriptionen skal slutte. Vi bestiller genet. Som ankommer. Og vi kan se, at det her gen det er i reagensglas, opløst i vand, og det er altså allerede blevet syntetiseret på et plasmid, som indeholder resistens over for det her antibiotikum, de kalder G418. Det vil sige, at en del af de trin, man normalt har behov for under gensplejsning, er allerede foregået. Syntetiseringen, så man har identificeret det ønskede gen, sammenkoblet det her gen med et plasmid fra en bakterie. Så langt så godt, så går vi over på arbejdsbordet. Her skal vi altså gå direkte til selve gensplejsningen, altså selve transformationen, hvor vi har nogle modtagerceller, gærceller, som skal gensplejses med det her modtaget syntetiserede DNA. Det foregår i elektroporatoren, hvor cellerne bliver givet elektrochok. Vi tager DNA'et med en pipette ned i poratoren. Det smides ud. Ny pipette og gærceller. Vi kan lige se her, at gærcellen hedder Saccharomyces et eller andet, som er så klar til den her gensplejsning. Og vi starter det, hvor det er vigtigt at påpege, at de her gærceller altså bliver lagt i en slags tilstand, hvor at deres membran bliver gjort mere modtagelig for, at de her plasmider kan indtrænge i cellerne. Der vil komme en animation, der viser det. Vi kan se plasmiderne, cellerne, som bliver gjort modtagelige ved elektrochok. De kommer ind, og herinde foregår der så transkription. Vi ser RNA-polymerasen, der omklamrer sig om genet. Her bliver der altså afskrevet et messenger-RNA
fra det oprindelige DNA, eller det er jo så ikke oprindeligt, det er jo gensplejset, syntetiseret. Så den her messenger-RNA er altså gensplejset, den er transgen. Den svømmer ud i cytoplasmen, hvor et ribosom binder sig med ribosomspændingsstedet, og det er tRNA kommer og bliver aflæst eller de aflæser messenger-RNA'et og giver altså den nødvendige aminosyre, stopcodon, og aminosyrekæden er nu et protein. Ja, vi kigger på forsøgsvejledningen igen. Nu skal de her gensplejsede celler på en petriskål og tilsættes antibiotikum. Vi tager en ny pipette, tager cellerne ned i petriskålen, og så skal vi have det her antibiotikum. Nu er det altså selektion, der skal foregå. Vi kan sige, at det er antibiotikum G418, som dræber gærceller, fordi de ikke har de dræber gærceller, som ikke indeholder resistens over for det her antibiotikum, men vi ved jo, at det syntetiserede DNA, vi lige har gensplejset, indeholder resistens over for det her antibiotikum. Det vil sige, når vi tilsætter det her, så burde alle gærceller, der ikke har lykkedes med gensplejsningen, de burde dø. Til sidst har vi altså kun de gensplejsede celler tilbage. Kan vi se på animationen her, de her er antibiotikummet, og de indeholder de her plasmider, som er så resistente, og de dør altså ikke. Godt. Nu skal den i varmeskab, så vidt jeg husker, i 24 timer, hvor en koloni kan foregå ved hjælp af celledeling. Vi har altså vækstmediet. Vi kigger en gang til. Nu skal den her cellekoloni altså over et reagensglas, som har vækstmedium. Det er det her. Så skal det her også i varmeskab. Hvor cellekolonien kan udforme sig. Nu er vi sådan set færdige med transformation og selektion. Så nu kan vi tage kanylen og opsamle de modificerede gærceller. Og så er vi altså klar til fermentering, gæringen. Vores produkt kommer ned i den her tank. Nu skal de rigtige betingelser indstilles. Nu har jeg gjort det et par gange, så jeg ved, at jeg har fundet frem til, at den optimale pH-værdi er 7, men den optimale temperatur til gengæld er på 30. Så kan vi se, at den røde streg er substratet. Det, som vi har kommet ned i tanken, som helst skal gæres til et blåt produkt, som ikke er blåt, men det er det på den her animation. Vi kan se, at jo mindre substrat der kommer under gæringen, jo mere produkt kommer der. Og substratet burde løbe ud her omkring 40 timer, indtil vi altså har lige godt og vel 0,8 gram per liter produkt. Så kan vi gå tilbage. Nu er det oprensning, der skal foregå. Det er altså det sidste trin af selve det biologiske, der skal foregå. Efter det, så skal der testes på mus. Det oprenses ned i et nyt reagensglas. Tager kanylen. Og så til museburet. Her der har vi 2 mus. Vi har den her mus, som er kontrolmusen. Den lider altså ikke af diabetes, men det gør den anden mus, vi har til gengæld. Det vil sige, når vi giver den her mus saftevand, som altså bliver omdannet til glukose i dens fordøjelsessystem, så burde den kunne regulere blodsukkeret normalt, i det den altså selv udskiller insulin fra bugspytkirtlen. Så nu giver vi den
5 skud saftevand. Vi kan se her, at blodsukkeret stiger, men det regulerer sig selv og begynder altså lige så stille at falde igen kort tid efter indtagelsen af saftevanden. Hvis vi giver den en sprøjte med yderligere insulin, end hvad den har brug for, så kan vi også se, at den falder endnu mere insulin, eller blodsukkeret. Men fordi at den altså ikke lider diabetes, den her, så er den altså i stand til selv at kunne regulere forholdet mellem insulin og glukose, eller optagelsen af glukose i fordøjelsessystemet, så den regulerer sig også sig selv ret jævnt. Hvis vi til gengæld forsøger med musen med diabetes, så burde dens blodsukker stige abnormt, hvis vi giver den en masse saftevand, hvilket vi gør. Så kan vi altså se, at den stiger. Og den jævner sig sådan lidt ud hen ad vejen, men den ser ikke ud til at falde. Så det er altså her, at den her insulin forhåbentlig, hvis vores forsøg, eller vores gensplejsning er lykkes, burde resultere i, at musens blodsukker falder igen. Det kan vi se, det gør den. Der er et knæk her. Og den falder altså lige så stille og roligt. Det var lige ved at blive kritisk ellers. Og det betyder altså, at vores gensplejsning er lykkes, og insulinen ser ud til at virke, som den skal. Og hvis det var den virkelige verden, ville man kunne sælge det her, som det er nu. Måske ikke, som det er lige præcis sådan her, men det vil sandsynligvis i hvert fald godt kunne fungere på mennesker også. Så det var sådan set det insulinforsøg. Resten vil blive gennemgået skriftligt, men jeg kan da i hvert fald lige gennemgå de ting, der er blevet benyttet uden en computer, hvor det er blevet bestilt og designet, og vi bruger et arbejdsbord med reagensglas, pipetter, gærceller, antibiotikum, også en elektroporator. Fermenatoren har vi brugt, oprensningskromatografiudstyr. Vi har brugt musebur, og jeg tror faktisk, at det var nogenlunde det, vi har brugt. Ja. Og metoden, fremgangsmåden, er også gennemgået her ved den her forsøgsvejledning i 4 trin. Så nu slukker jeg.